Hvordan mener du den, Peter? Den sidder mig dernede. Nu kommer jeg, Victor! Jeg kommer også. Er det hjælp, det er godt? Ja, det kan det, Martin. Kom nu, Martin. Hop! Rigtig hop! Hop alt hvad I kan og op i der. Hvad? Prøv at løbe. Nu kommer jeg! Mr. Safety. Nu kommer Sunday! Han kan slappe her, Victor. Det er dig, der er Mr. Safety. Mr. Safety starter. Ja! Åh, for satan! Hvad laver du? Hvad laver I, mand? Hop! Kør du, Peter? Hold da rundt. Hej! Det går ikke godt. Skal du gøre det? Hey. Nej, Ellen. That's gonna hurt. Okay, man. Au. Gise. Au for helvede. Hey, der var du. Bang, da, da, da. Wow, Martin, du hoppede også med.